Og vi stiller om til vores udsendte medarbejder, Louis Jensen. Ja, god aften og velkommen her til Lureblæseren. Vi sidder her med Sonny B, som vi skal følge en hel aften. God aften, Sonny. Sonny, hvad er det, du får tiden til at gå med her i løbet af en aften? Jamen altså, jeg er en af dem, man kalder mig byens natmenneske. Det vil sige, at jeg sørger for... Nu kommer Sonnys dame. Ikke i dag, jeg sørger, fordi de to andre, de vil have mig med i saunaklub længere nede. Okay. Så... Vi ser, at det var Sonny i gang med at score en af de lokale. Vi ses. Nej. Altså, det er det, jeg er, hvad kan man kalde mig, jeg er byens natmand. Det vil sige, at jeg går over og smager shawarmaen, om de er okay, og jeg går ind og tager på de... hvad siger det? Jeg er en bygget headset. Ja, jo. Ja, det er modtaget. Ja, så altså, jeg sørger for, at de grønlandske piger herinde ikke bliver chikaneret på en dårlig måde. Det vil sige, mange de har denne her, hvad kan man sige, de har den der dårlige fortolkning om, at grønlandske piger, de bare ligger og holder med fyre. Og det gør de jo slet ikke. De to piger, som er herovre, de kommer fra Baltikum. De her to piger, det er Bosnia og Knøtnia. De kommer begge fra henholdsvis Rumænien og Slovenien. Og Louis, distriktschef i Norge, han har faktisk han har været tæt på den ene af dem, fordi han